Fra Sam Raimis Spider-Man 3 og frem til nu, hvad har egentlig sket med Tobey Maguires Spider-Man? Har han giftet sig og fået barn? Har han besejret alle skurkene og lever i fred i sit eget univers? Og hvad med inkursionerne? Hvad skal han gøre, når universet hans bliver ødelagt? Kommer han til at blive med i TVA? Vi skal snakke om alt dette, om Spider-Man 4 og meget mere nu. I denne videoen skal vi fokusere på Tobey Maguires Spider-Man. For mig står han helt deroppe sammen med Hugh Jackman og Robert Downey Jr., når det gælder vigtighed i denne multiverse-sagaen. De tre er ikoner, og Marvel ved, at at have disse gutter samlet er en garanti for absolut succes. Men før Avengers, Doomsday kommer, slik at vi får vide, om han faktisk bliver med i filmen. Lad os gå lidt tilbage i historien til denne Peter Parker og prøve at forstå, hvad som har sket med ham. For mig er Peter B. Parker fra Spider-Verse-animationen den, som kommer nærmest den viben, som Tobey Maguires Spider-Man sandsynligvis lever i sit univers i dag. Selvfølgelig uden den delen med bruddet med MJ, for den krisen gik de allerede gennem i den originale trilogien. Det handler mere om at være en erfaren helt, som ikke lader se imponere af hvad som helst. Hvis vi sammenligner ham med Andrew Garfield i No Way Home, er Tobey den, som er mest afslappet. Han kommer ud af portalen helt rolig, som om han går ind på et bakeri. Det eneste, som overraskede ham lidt, var at jobbe i et team, men bortset fra det, tog han det på strak arm. Og i tillæg til at være erfaren, har han helt sikkert rundet kriminaliteten i byen sin. Tænk på det, de fleste store fienderne døde eller blev forløst. Doc Ock, Green Goblin, Venom, alle er borte. Sandman blev en allieret. I bund og grund har han ingen aktive superskurker igen. Hvis vi ser på udkastene til det, som skulle blive Spider-Man 4 dengangen, ville han have mødt Vulture og Mysterio. Med tiden, som har gått, har disse gutter sandsynligvis også blivet besejret for længe siden. Den eneste løse tråden ville være Dr. Connors fra det universet, som kunne blivet til The Lizard. Det ville til og med være en organisk kobling, siden Peter sandsynligvis ville være professor ved samme universitet eller fagfelt som ham. Men bortset fra det, lever han i en fredelig fase, hvor han bare bekæmper lokal kriminalitet. Derfor havde han på se de vanlige civile klæderne med dragten under i den der halvpensioneret viben. Nå, over til privatlivet, familie. Det findes stærke rygter, som til og med kommer fra manusforfattere, som er interesseret i Spider-Man 4, om at fokuset i den næste historien vil være Peter, som balancerer livet som helt med at være ægtemand og far. Tag i betragtning, at han fandt tilbage til Mary Jane, er det vældig muligt, at Mayday Parker, datteren hans, som bliver Spider-Girl i tegneserierne, allerede eksisterer i dette universet. Dette ville være den bedste udvikling for Tobys karakter, den erfarne familiefaren. Men ikke alt er rosenrødt, for når findes multiverset og inkursionerne. Selvom livet hans er rolig, er universet hans i fare. I Avengers, Doomsday og Secret Wars er tendensen, at multiverset kollapser. Tobys univers vil sandsynligvis blive ødelagt eller slået sammen. Kommer han til at dø? Jeg tvivler. Marvel ville ikke kaste ham bort på den måde. Sandsynligvis vil han være en af de overlevende fra sit univers, og dette tapet af hans verden, kanskje til og med familien, kan være hovedmotivationen hans for at konfrontere Dr. Doom. Min teori er, at Tobys Spider-Man og Hugh Jackmans Wolverine kommer til at danne guldduoen i de næste Avengers-filmene. De er den gamle garden. Marvel ved, hvor tungt det vejer at bringe disse legenderne tilbage. Vi så successen med at bringe tilbage Wesley Snipes Blade og Gambit nå nylig. Kevin Feige ved, hvad fansen vil have. Se for det, at Dr. Doom besejrer dagens Avengers, og pludselig dukker den gamle garden op for at redde dagen. Hvis det på slutten af Avengers, Doomsday er en post-credit-scene, hvor Tobey Maguire og Hugh Jackman mødes, kommer Secret Wars til at slå alle kinorekorder i historien. Hypen ville være vanvittig. Og etterpå får vi sandsynligvis historiens største reboot på kino, men frem til da krydser vi fingrene for at se en værdig afsked for tidernes største Spider-Man. Og tror du Tobey dukker op for at redde dagen sammen med Wolverine? Kommenter teorien din nedenfor. Ikke glem at like videoen og abonnere på kanalen, så du ikke går glip af noget fra dette universet. Tak for nu. Vi ses næste gang.